Hans Elling Jensen. Det er han, den gamle danske med hatten. Måste se, om vi kan få lidt i gang i det her. Kære venner, kære skandinaviske brødre og søstre, damer og herrer og hens. For det findes jo lige til hens her også, kan jeg se. Sverige venner for hele verden, er der ligesom elsker friheden og viser det for hele verden genom at være her. Kære alle ni, som tør vise, at frihed ikke er noget, som bare er det, uden at vi gør noget som helst for at skydde dem, bevare dem og opretholde friheden. Det måste man. Vi er mange på scenen, bakom scenen, frem for scenen, som indtil i dag har tvinges betale priset, nogle gange et mycket højt pris, for at tage sig friheden til at skrive, sige eller på andet sæt udtrykke sin mening om de, som regerer Sverige i dag, og den konsensus, som disse på det mest vidrige og diktatoriske sættet har indført som en tvangstrøje for samtlige indvånere i dette engang så vakre land. En liten passus snek sig ind her. I veckan fik jeg en information om, at man såvel i Tyskland som i Storbritannien i disse dage overvæger at indføre specielle vagner i kollektivtrafikken. Vagner, der endest kvinder ikke tiltræde. Ursäkta mig. Jeg sendte en ubekvem lyst til at spy. Jeg blev ruskigt ildermåne, som det vist hedder på svenska. Er det virkelig de uskyldige, som skal spæres inde og tages til vare for sig selv? Så er det ikke i USA. Så er det ikke i Ryssland heller. Det er jo store grænder og store lænder. Der sætter man mestendels forbryderne i fængsel, og man forsøger at sikre gårderne for de, som opfører sig og følger lov og regler. Sådan skaber man loyalitet i et samfund. I dag er det just springeren, som er vores samlende emne. Jeg vil gerne blive lidt i de polisiære. Jeg vil berette om en hændelse i USA, som mange af jer jo ved, at jeg besøgte i nogle mycket spændende vækker her i januar og februar. Det hele bør i Texas, da jeg købte denne fine Stetson. Doi, oi, oi, doi, doi, doi. Den giver mig en chance af, at jeg even jeg skulle være en Django, om det en dag behøves. Og som det ser ud nu i samme år, hele kan den dag indfinde sig nær som helst. Præsident Trump har helt ret, når han peger på, at i Sverige går det rakt ud helvede på grund af en sindssyg migrationspolitik. I Rapid City i South Dakota, der hvor de herlige 7 indianere kommer ifrån, samlede jeg 200 mennesker på statens ældste og mest anrike hotel en fredag kvæld kl. 19. De har ikke så mye at gøre det om kvælderne, kan jeg så berette for jer. De skorker på høvet endnu, bare for at jeg berette om, hvor vi har det i Sverige og i Europa som sådan. Efter mit indlæg var det en tidligere offentlig åklager, han hedder vist State Attorney, som rejste sig så følgende. Jeg tror, at årsagen til, at den islamiske gangrape-epidemi endnu ikke har slået rod i USA, det er, at de ved, at vi alle er bevæbnede. Og de ved, at om de gør så mod vores døtre, som du prater om her, der kommer de ikke at leve længere, hvor hunden der kommer ikke at ville æde vanligt mor, de vækker efter det, at forbryderne har forsvundet. Man får vel ikke kalde det praktisk etik, men det lugter lige til den væggen. Der holder jeg næsten på at tage en side for mygge og rive bort her. Vi se i et øjeblik. Så har det med pauserne, for man ikke kommer ihåg, hvad man har skrevet jo. Peter Springeren havde ikke mygge tvekan, når han i skriftlig form
på Facebook listede en råd fiktive navn for de værste forbrydere, som en handskes med var i Vika. Navnen havde stort set alle sit ursprung i den verden, som vi alle kalder til, og nogen kalder den islamiske verden. Nær voldsvenstren siden år tilbage angribet islamkritikere fra alle hold og på alle fronter, måste nogen før eller siden stille frågan: hvad er det, som driver disse selvudnævnte beskyttere af islam, som ikke selv er muslimer, ikke ved mye om islam, og som muslimske lærte selv på seneste bør omtale som useful infidels, eller nyttige idioter, kan jeg også sige. Jeg har under de seneste årtierne træffet mange mennesker overvæggende fra en venstre i det politiske spektrum, som mener, at vi gennem at vise et godt eksempel kan opnå en modsvarende respektfuld opførende for en muslimers side, når disse i en snar fremtid kommer indtage en afgørende rolle i ledningen af nationen. Et af de mest spektakulære fald er det daværende socialdemokratiske demokratiminister Jens Orbach i 2004. Og den her flaggen, den er rigtig sommervis. Jeg svinger lige lidt. Redan i 2004 så han så her for åben skærm: om vi nu behandler muslimerne på et bra sæt, så kanskje kan vi forvente det samme fra dem, når de en dag bliver en majoritet. Fråge de kristne i Mellemøsten, de kristne i Pakistan, fråge yazidie, fråge druser, fråge alawitter og alle mulige andre, som er minoriteter i islamiske lande, om de virkelig tror på det. Min opfatning, det er jo den diametrale modsatte end minister Orbachs. Den er baseret på empirisk evidens. Det findes hverken nutidige eller historiske eksempel på en nation, et land eller et område, der islams proselytter har vist formåen at leve i fred og samforstand med grænder, som tilhører en anden trosordning, der underkastelse for Allah og hans profet ikke indgår. At Gud altid har ret og i forvæg har udstukket riktningen for det enkelte menneske, er svårt at argumentere imod, når Guds forsvar er væbnet til tænderne og forset med en Gud er given ret at mishandle og mørde den, som sætter sig op imod den guddommelige dekretet, som noggrant beskrives i muslimernes helligste tekster, Koranen og Hadith. Jeg bliver så tør i munden, når jeg bliver ej. Det var vist den skånske landvin, jeg fik dog i her. I mange fald har islam vist sig særdeles effektiv, når det gælder at hitte nye anhængere, konvertitter, i nye områder, der deres ideologi slår et rod, så også i Sverige, Danmark, i Tyskland. Medan antallet muslimske migranter langsomt vækster, ofte i Tyskland i nye områder, bør talmænd forsigtigt at kritisere sættet, som ursprungsbefolkningen lever på. Kvindernes klædsel, der skinger, ryster det i debatten, den frie aborten, alkoholvanerne og mye andet, som forklares haram og udstillet som tegn på Guds fjendtlig dekadens. Forsvage individen, som leder efter faste rammer og mindre personligt ansvar i tilværen, passer denne nye eksotiske ideologi som hand i handske. Ordnung og reder muss sein, so to speak. En kendt dansk imam, Abdul Wahid Petersen, eksemplificerer ovenstående sætning på et næsten lyrisk sæt. Imamen, som engang i tidernes morgen sammen med sit forståndsforøgende knarkende livnærte sig som smålangere, fandt en personlig ræse over kristendommen, buddhismen og lige til satanstyrkende frem til islam. Som man selv sagde det i et tv-program, der blev han for første gang konfronteret med et regelsæt, som omfatter hele livet fra morgen til kvæld, dog ud og dog ind. Jeg fandt, at regler, det var godt for mig, og derfor er det også godt for alle andre, så de skal sataneme have det allihop.
Ved første hands øjeblik kan det måske godt forstås, at det er det samme, som gør mod andre, som du vil, de skal gøre mod dig. Men tænker man lidt mere over det autoritære i denne første sætning, indser man jo ganske snart, at en sådan livsåskådning snart vil medføre, at man i de gode viljes andre bør at kommandere med andre og bestemme over andre vældig snabt. Det er ved denne korsving og i dette opførende nazismen og islamismen går på samme fortvivlende chancellor hos den enskilde om at være med i en større plan, der vægen reden er stukket ud af en fyrer eller en gud eller en profet. Denne personlige magt som nazitidens blokvagt og nutidens imamer plötsligt opnår yden i anstrengning er jo helt klart det, som driver værket hos den, som går ind og arbejder i systemet. Det er lige til svårt at forstå, hvad som driver den, som bare hakker på som medhjælpere. Stikker og kvislinger og forræder, som man kalder dem. Det prater måske lige om Expo og typer som IRM Henko. For det findes 3 vigtige saker, som islam kan give mennesken. Og når jeg siger mennesken, mener jeg manden, for kvinden har ingenting at hente i islam. Det første, det er retten til at bestemme over kvinden, og det er hende, når man har lyst, uafset i hvilken retning det gælder. Det andre er muligheden at gøre sig af med sine fjender, når man anklager disse for blasfemi eller trolddom, eller i øvrigt statsfjendtlig virksomhed. Bang, så skærer man højde af dem. Det tredje er givetvis retten til seksuelt ufreden af barn, og det er jo en vigtig ingrediens i dette med at gøre som profeten Joda. Jeg kan ikke sige, hvad som driver de personer, som jeg just omtalte. Men hvad gælder Henko, kan man jo i alle fald have sine dolte tanker. Hvor gammel var det nu, at Isha var 6 år? Velkommen til det nye Sverige, sagde barnet. Tak skal I have. Han fortsat god held.